Hej, jeg hedder Ida. Jeg er 20 år gammel og bor i Horsens, men her til sommer flyttede til Aalborg for at læse medicin. Og jeg tog til TriMedis egentlig ikke for at finde ud af, om jeg vil læse medicin eller ej, for det har jeg faktisk været ret sikker på, at jeg gerne vil, men for at udvide min horisont og for at holde de ting, jeg kommer til at lære i Danmark, i perspektiv til noget andet. Til et andet sundhedssystem og andre metoder, som man ikke nødvendigvis lærer i Danmark. Hej, jeg hedder Annika. Jeg er 21 år gammel og kommer fra Silkeborg. Og jeg regner med at skulle læse medicin i Aarhus her til september. Grunden til, at jeg egentlig valgte at tage med TriMedics her til Zanzibar, var for at blive mere sikker i mit valg og lidt, ja, springe ud i noget nyt og udfordre mig selv. Jamen altså, vi har været i hospitalspraktik i alle de her 4 uger, og vi har blandt andet været på skadestuen og på intern medicin, og så har vi også været på operationsgangen og er lige nu på fødselsafdelingen og pædiatriafdelingen. Og jeg synes, indtil videre så har hospitalspraktikken været mega fed, fordi at du oplever så mange forskellige ting, når du er på 4 forskellige afdelinger, så du får virkelig udvidet din horisont. Og samtidig så har man også nogle super dygtige mentorer, som er virkelig gode til at lære fra sig, og som har den her meget store og brede viden, og virkelig gerne vil lære os noget. Så jeg synes virkelig, at hospitalspraktikken er virkelig lærerig. Ja, så har vi også fået nogle forskellige lektioner i de sygdomme, der florerer hernede, og det synes jeg også har været virkelig spændende. Mm-hmm. Det er jo nogle sygdomme, man ikke hører så meget om i Danmark, så på den måde så er det også lige fedt at få lidt nyt viden. Og så har vi også en masse aktiviteter i fritiden. Vi har været på forskellige ture, nogle weekendture til Kendua, som ligger nordpå, med nogle flotte sandstrande og en lækker strandfest. Og så har vi været på safari, hvor vi har set en masse fantastiske dyr. Så har vi også prøvet nogle lidt mere kulturelle oplevelser, som et kanka-show, som er den nationale beklædningsform hernede. Og så har vi været på spice-tour og se, hvor de forskellige krydderier de kommer fra. Så det har i hvert fald været sjovt at prøve. Og det, jeg også synes er mega fedt ved TriMedics, det er, at vi virkelig både får kombineret den her hospitalspraktik, og samtidig får oplevet det meste af Zanzibar. Vi har bare haft det bedste sammenhold. Der er ikke nogen, der har følt sig udenfor. Vi klikker virkelig bare godt sammen. Ja, så, ja. I hvert fald de venskaber, der er blevet skabt hernede, er nogle, vi tager med hjem til Danmark. Også fordi vi har de samme interesser, så gør det bare lidt nemmere at finde nogle fælles samtaleemner. Så. Samtidig så er jeg også blevet super sikker i mit studievalg. Jeg vil rigtig gerne læse medicin, fordi at nu ved jeg virkelig, at jeg godt kan klare det her barske studie. Så formålet med min rejse var at få nogle nye perspektiver, som jeg kunne tage med hjem til Danmark. Og dem synes jeg i den grad, jeg har fået. Vi har virkelig fået en masse lærerige oplevelser, som kan hjælpe mig med at sætte spørgsmål på, hvordan ting fungerer i Danmark også. Og så ud over det, så har jeg selvfølgelig fået nogle fantastiske venskaber, nogle gode kontakter til, når jeg skal begynde at studere. Og så generelt bare en mere bredere forståelse af den afrikanske kultur, og hvordan det er, man lever hernede, frem for hvordan du lever i Danmark.